Velkommen til Stærk. Stærk handler om balance, styrke og resultater. Om at tro på dig selv og fejre dig selv. Det handler om at være stærk. Velkommen til Stærk. Dit personlige forløb, der vil hjælpe dig med at opnå styrke, gennemslagskraft og overskud. Stærk vil hjælpe dig med at tro mere på dig selv og styrke dig i den du er. Forløbet vil hjælpe dig med at skabe balance i dit liv, få mere energi og være stærk. Mit navn er Mark Anthony. Jeg har af mange fået tilnavnet Mister Motivator og er anerkendt som en ekspert inden for personlig motivation. Jeg har arbejdet med mennesker og organisationer i 27 år. Jeg har holdt foredrag for at undervise mere end 200.000 mennesker fra 50 lande, og jeg har gennemført flere end 8.000 personlige coaching sessions. Det, som jeg har lært gennem årene, det er, at vi alle ønsker især én ting styrke. Denne kraftfulde følelse og tilstand er at være stærk og i balance, som den vi er i det, vi er i. Vi ønsker en personlig balance som menneske og stå på et fundament, der er bundsolidt, hvor vi ikke vakler og hvorfra vi kan vokse og blive fantastiske som den, vi er. Jeg vil for start sige, at jeg ikke selv tror på genveje. Genveje ender som regel bare ud med at være lange omvej. Jeg har igen og igen siddet over for mennesker, der hellere vil bruge flere år på at finde den lette løsning, end at handle her og nu. Den direkte vej er den vej, jeg tror på. Det er der, hvor du bedst lykkes som den, du er, og som det, du er, uden at spille tid og med færre skuffelser end konstant at søge efter quick fix løsningen. Lad mig slå følgende fast med det samme. Der er ikke én ting der fikser alt, men hver ting fikser noget. Der er ikke én ting der fikser alt, men hver ting fikser noget. Jeg har udviklet dette forløb til dig, fordi jeg tror på at vi alle rummer meget mere, at vi alle har meget større grund til at tro på os selv og være stolte af os selv end vi måske går og tror i hverdagen. Stærk handler derfor om dig, om alt det du allerede er og alt det, du kan bruge det til. Og det leverer med glæde, positivitet og masser af god energi, fordi jeg vil kun dig det bedste. Jeg ønsker, at du tror lige så meget på dig selv, som du kan og som du fortjener. At du lægger mærke til, hvor du er god, hvor du flytter dig og hvor du lykkes. For selvom du måske ikke er i mål med alt, må du godt være glad og stolt over, hvor langt du er kommet. Og selvom du måske kan blive bedre til noget, så betyder det jo ikke, at du ikke allerede kan og er god til noget. Stærk er konkrete redskaber og metoder til, hvordan du kan blive stolt af dig selv, styrke din motivation, din selvtillid og evne til at mærke og vise begejstring. Tro med på dig selv og fejre dig selv for den du er, det du ved og det du allerede kan. Fordi du er kan og ved meget mere, end du måske tror. Og det fortjener dig at blive bemærket, fejret og anvendt. Det er okay at være stolt af dig selv. Det er okay at fejre dig selv. Det gør godt, det gør glad og det gør stærk. I dette forløb lærer du at fokusere på det positive, at skabe mere energi og få mere ud af den energi, du allerede har. At formulere det, der sker omkring dig i en mere positiv sammenhæng, end du måske gør nu. At skabe balance i dit liv. Og bygge et solidt fundament at stå på og leve ud fra. Jeg vil hjælpe dig med at blive og være mere stolt af dig selv. At tro mere på dig selv. At anerkende dig selv. Meget mere for den fantastiske person, du allerede er. Og så lærer du, hvordan du skaber og holder fast i stærk og positiv motivation, så du lykkes, og du kommer i mål med det, du ønsker og sætter dig for. Du lærer at være stærk og i balance som den, du er. Så lad os sammen begive os ud på en rejse, hvor du bliver stærkere, gladere og mere tilfreds med dig selv. Hvordan er forløbet så struktureret? Stærk er en række moduler af 10-20 minutters varighed, plus tid til refleksion og øvelser undervejs. Så beregn ca. 30 minutter per modul. Til hvert modul finder du skemaer, arbejdsdokumenter, ordlister, modeller med mere, som jeg anbefaler, at du downloader, eventuelt printer ud, så du har dem klar til modulet og kan bruge dem med det samme. Det er en stor fordel, at du bruger de forskellige skemaer og checklister osv. og udfylder dem under modulet eller lige efter du har gennemført det. Du kan selvfølgelig vælge at se alle moduler lige med det samme, men jeg anbefaler, at du ser et modul om dagen og bruger tid på at reflektere og handle på dem, før du går videre. På den måde der forankres de meget bedre i dig, og du får mere ud af forløbet. Som en bonus og tak, fordi du har valgt dette forløb, så har jeg valgt at inkludere et foredrag på tre kvarter optaget live fra bremen. Det vil sige, at der er fire timers inspiration, viden og brugbare redskaber, der er lige til at gå til. Og du kan selvfølgelig se det hele igen og igen, lige når det passer dig. Som sagt, der er ikke én ting, der fikser alt, men hver ting fikser noget. Det er de ting, som vi sammen vil arbejde på. Hver er de her små, fantastiske og vigtige ting? sejre, succeser, målstreger, som hver især måske synes små, men for pokker de vigtige. Og der er jo energi at hente i dem alle sammen. Stolthed, selvtillid og styrke. Langt oppe i Norge sidder der en mand. Han har et gammelt sort-hvid fjernsyn. Han vil egentlig gerne have et nyt. Men hver gang han skal vælge et, så tænker han, hvad nu hvis der kommer et nyt og bedre lige om lidt? Hvad nu hvis jeg investerer i et nyt tv i dag, og så er der et bedre allerede i næste uge? Hver dag irriterer han sig over sit sort-hvide fjernsyn. Hver dag drømmer han om et nyt, og hver dag rammer han sig af, hvad nu hvis, hvad nu hvis, måske er det bedre, jeg venter. Resultatet er, at han stadig sidder med sit sort-hvide fjernsyn. Vi kan vente, og vi kan vente på noget bedre, en bedre mulighed, lidt medvind, eller vi kan begynde lige der, hvor vi er i dag. At vente på den rette mulighed, at vente på den opstår, i stedet for at skabe den, eller udnytte dit potentiale lige nu, ja, det kan jo så føre til skuffelse, afmagter eller tvivl, en der misundelse, usikkerhed og vrede. Ikke mindst, hvis du sammenligner dig med andre, eller når du prøver at finde svaret uden for dig selv. Okay, svaret på en udfordring, et problem, en tilstand kan måske findes uden for dig selv. I hvert fald forklaringen. Men løsningen, den, den sidder du med nøglen til. Og det vil jeg inspirere dig til. Jeg vil inspirere dig til at tage fat. Der, hvor du kan tage fat. Det bedste tidspunkt at plante et træ er måske for 20 år siden. Men det næstbedste tidspunkt at plante et træ, det er i dag. Så lad os komme i gang er du parat til at blive stærk. Stærkforløbet vil hjælpe dig med at tro på dig selv. Det vil hjælpe dig med at finde en indre styrke og en selvtillid. Stærk vil hjælpe dig med at se, hvor du kan tage fat, hvor du kan rykke dig som menneske. Med en kraft, der vil give dig resultater. Det betyder også, at du undervejs skal rydde lidt op. I dit liv, dit netværk, måske i dine holdninger eller meninger. Stærk handler om dig, om alt det, du allerede er, og alt det, du kan bruge det til. Og så handler det om at opdage en masse af det, som jeg kalder HFM-øjeblik. Og hvad er HFM? Ja, HFM står bare for Hurra for mig. For det er okay at glæde sig over det, du kan, har gjort, sagt og været igennem. Det er virkelig helt okay. Da jeg udviklede kurset, var der flere, der sagde, Mark, det kan du da ikke kalde det, HFM. Er det ikke lidt for plat? Og hvorfor skal man rende rundt og, og sige hurra for sig selv? Ja, lige her valgte jeg at gå lidt imod deres råd. Tog jeg måske en chance? Ja, det kan godt være. Men jeg synes, at HFM-øjeblikke er fede, fantastiske og virkelig energigivende. De her øjeblikke, hvor du kan se dig selv i øjnene og sige, stærkt, godt gået, hurra for mig. Der, hvor du lykkedes med noget stort eller mindre, hvor du turer lidt mere, hvor du sagde fra, hvor du fjernede dig fra et energidrænende menneske eller situation, eller du tog tyren med hornene og fik afsluttet noget. Hurra for mig. For, som jeg sagde før, der er ikke én ting, der fikser alt, men hver ting fikser noget. Og det er alle de her små og vigtige HFM-øjeblikke, som vi skal huske, at lægge mærke til. Velkommen til Stærk.